Om mindestenen. Jeg skal forbi mindestenen for Heinrich von Kleist og hans veninde Henriette Vogel på vej til restaurant Loretta am Wannsee på Kronprinsessinnenvæg for at få stegt kalvelever og rødvin. Mærker jernmanglen snore i tændingerne. Blodet stivner koldt, bliver stift i tekstilerne som bløde testikler, bliver blålige som sartblå ridderspor i kulden og skrumper ind, bliver små som blådukkede vibeæg. En rede med blågrønne æg forsvandt engang i min barndoms have, og jeg fandt i græsset mange fjer og 2 solsorte hoveder med næb på. Et til hver hånd, en hun og en han, at veje op mod hinanden. Var det en rovfugl eller vores sorte kat? En mor måske. Mor havde set en mor ile gennem Sankt Hans-urten. Eller nogens hund. I det tiltagende mørke, her lugter af hund. Hundens lugt løber forud for hunden selv, som et usynligt tegn. Også jeg udsender min lugt af røg og rosenshampoo, blod. Går jeg ikke snart i menopause, please? Jeg er så træt af mit blods lugt og orker ikke at kunne gros i mere. Stopper op ved mindestenen. Tænker på det såkaldt dobbelte selvmord. 2 efter hinanden følgende skud. Den 21. november 1811. Han skød først veninden i brystet, så sig selv i munden. Sådan blev ligene fundet. Adolfine Sophie Henriette lå på ryggen med foldede hænder. Heinrich sad på knæ, sammensunket om pistolen. Dens munding i hans mund som et fatalt fallatio. Hun havde kræft. Han havde givet op. Deres forhold var vist nok platonisk. Man siger, de var euforiske novembernatten før selvmordet. Man siger, de drak te og vin, eller ifølge andre kilder, kaffe og cognac, i gæstehusets have og sang, mens de skrev afskedsbreve. Han skriver til sin søster Ulrike. Hans gestik flakker som stroboskoplys i havgus. Hans håndskrift og det våde blæk, det våde enrådige blæk. En blæksprutte spyr, en blåsort sky ud i en oceangrav. Tungt arvestykke tikker i Kleistes lomme. Hun, iført en cremefarvet silkeskjorte med høj blonde krave og bitte små perlemorsknapper i ryggen, ankellang grå uldnederdel. Dertil mørkere grå uldkappe, knapstøvletter, løs knold og perleørenringe. Hun løsner perleørenringene forsigtigt, vanemæssigt, før skuddet, putter dem i konvolut til min datter. Denne datter slugte hun mange år senere, disse smukke perler som bitre piller. 1936, man ariserede mindestenen ved at fjerne citatet af den jødiske digter Max Ring. Nu står citatet der imidlertid igen. Arisering. Arisering, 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 arisering. Det personlige pronomen er han, ikke han og hun, ikke de. Han søgte død, men fandt udødelighed. Nogle sten er levende. Nogle sten er levende. De udvider sig og trækker sig sammen. Udvider sig og trækker sig sammen.
udvider sig og trækker sig sammen. Nogle af dem har streger og pletter og tegn, som bevæger sig, forsvinder, for så at tone frem igen. Nogle af stenene siver gennem hinanden uhindret, uden at noget går itu. Nogle af dem svæver. Inden i disse svæver mindre sten. Inden i disse endnu mindre, og så videre. Og allerinderst et pulver, som afgiver duftende lyde, lydelige dufte, i det duftende af lyde, lydende dufte. Nogle sten er levende. De gror på træer, træer som ikke er træer. I kraft af mimicry perfektionerer de æblet. Man tror, man plukker æbler, men æblerne er sten. Nogle sten er levende, lodne som mugne frugter, forbløffende bløde ser de ud, men de er magnetiske og tiltrækkes af hænder, som længes efter hævn, åbner og lukker sig i længsel efter heling. Nogle sten dunker som hjerter, tunge som sten, sensitive meteoritter. Nogle sten er levende, de vokser i øde landskaber. Først er de små som kugler og grå som støv, og ud af det blå bliver de gigantiske som diktatorpaladser, uvante med deres bratte, voldsomme skala og magt, lunefulde. Til sidst går de i opløsning, puff, går i opløsning, bliver støv. Nogle sten er levende, de åbner sig om natten, som natteblomster, ultraviolette, udstrålende, melodiske bølgebevægelser i en kode på en frekvens, som ingen mennesker, men alt andet levende hører og forstår. En omfordeling af alt er uomgængelig og allerede i gang.